er der, lille Per? Det er din ben, far. De er væk. Far til 4. Onkel Sofus vender tilbage. Velkommen, Sofus! Og hans ko. Far, det er simpelthen løgn. Sofus, vi vil rigtig gerne være gæstfrie, men man kan ikke bare komme anstigende med en ko. Den bliver her indtil dyreskuen, sådan at det er basta. Ja, sådan er det. Basta med kødsovs. Vågn op, onkel A. Her har vi noget vaklet. Han er landmand, ikke? He's a farmer, som de siger dernede. Down under. Det er blevet til den årlige malkekonkurrence, og det er nu, vi finder finalisterne. Finalisterne er Hans Peter Gudmundsen og Sofus fra Australien. Puh, jeg synes, han lugter så underligt. Tror du har jogget i en hundemømme? Har du vrøvl med maven? You've been joking in the dark, ham her. Kom, unger! Hvad så, hvad? Nå ja. Så hvad så? Jamen, så lige over det. Og hvad betyder det? Ja, det har jeg faktisk aldrig rigtig fundet ud af. Undskyld, hvis I blev forskrækket. Det tror jeg overhovedet ikke gør noget. Eller hvad, søs? Hvad med sådan noget med at hente en pind? Er det noget, han kan? Det der, det er den, onkel Sofus kan vinde. Kom så, kom! Er der noget galt, Sofus? Kom så! Man holder den bare op med at give mælk sådan lige pludselig. Man skal aldrig give op. Det har min far altid lært mig. Wow! Ulovlighed! Glæd dig til Far til 4. Onkel Sofus vender tilbage i biograferne 6. februar. Hvad så? Hvad så hvad? Det ved jeg ikke.